den derovre, Frank. Den synes jeg er pæn. Ja, den er flot. Jeg kan godt lide de mørke farver. Jeg kan også godt lide den grå... Jamen, det er også fordi, det vil blende... Indmad. Ja, ja. Kan du ikke se det? Vi sidder der. Hvad skal vi sidde der? Uden så meget tøj på, måske. Og så drikker et lille glas, og så... Nå, I har god smag. Vi skal hygge lidt. Hvor er stor? Ja. Goddag. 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 Hej. Into the White-modellen her. En model til de kvalitetsbevidste. Og så er det jo altså en helt særlig oplevelse at så sænke sit læme ned i noget varmt vand. Og det giver altså også opdrift alle steder. Nå, okay. Ja. Hvis man har været sammen i mange år, så kan det jo også være med til at peppe sexlivet lidt op. Og det er ikke noget, der sådan påvirker sædkvaliteten. Altså, der er jo mange, der er myte om, at man får dårlig sædkvalitet af at sidde i et vildmarksbad, men det passer simpelthen ikke. Okay. Hvad koster sådan noget? Det koster 40.000. Og det er selvfølgelig også så med... Det er med det hele. Vi vil gerne lige tænke lidt over det. Ja, selvfølgelig. Vi tager lige en runde på den. Ja. 40.000. Jeg vil gerne have det. Nej, ikke 40.000 for et badkar. Men kan du ikke se, hvis du sidder nede med en lille glas rosé? Står jeg allerede og kisser mig her? Ja. Vi er faktisk ikke lige helt blevet færdige med prisen. Jeg kunne ikke undgå at høre de tale om prisen. Fordi det er jer. Så kan jeg sælge den der som demomodel til halv pris. Det er stadig dyrt. Det vil vi gerne sige ja tak til. Ja? Ja. Ja, jeg kan høre, det er dig, jeg skal handle med. Ja. Hej. Hej, hej. Og også hej til dig. Ja, ja, ja. Ja, men så er der lige noget papirarbejde herovre, vi lige skal ordne. Ej, jeg har drømt om så mange år.